Hej, og velkommen til YouTube-kanalen. Her kan I se alle mine snacktidsvideoer på én gang. Rigtig god fornøjelse. Hej, så bliver det fredag, og det er tid til snacktid med tante. Okay, skal vi så have stjernemix? Vi skal også have Hitches. Og ingen fredag uden lyst og mørk chokolade. I dag er der også toffifee. Så er der lidt flæskesvær. For dem, der ikke kan lide flæskesvær, er der Kims Megamix. Og sidst men ikke mindst, det må vi ikke glemme, sodavand. Der er topbar, der er squash, der er cola. Og så er der hindbærbrus. Og alle sammen, have en rigtig dejlig weekend. Vi ses næste fredag. Hej, så bliver det fredag, og det er tid til snacktid med tante. Og i dag skal vi have fredagsmix. Det passer jo meget godt. Lys og mørk chokolade. Toffifee. Halloween chips. Ostesmag. De bliver spændende. Og sidst men ikke mindst, må vi ikke glemme, sodavand. Og som øjet nok spotter, er det i dag de ægte, som I kalder det, Coca-Cola. Det skal nok blive godt. Og så må I alle sammen have en rigtig god weekend. Hej. Så bliver det endelig fredag, og det er tid til snacktid med tante. Og i dag skal vi så have mini saltkaramelfrøer. Den glæder mig til. Super Fun Mix. Chokolade. Romkugler. Så skal vi have sådan en whiskies med sour pink and onion smag. Så skal vi have nogle andre riskiks med ostesmag. Og selvfølgelig skal vi ikke snyde for sodavand. Vi skal have hindbærbrus. Vi skal have squash. Vi skal have topform. Og cola. Ha' en rigtig god weekend. Hej. Så bliver det fredag, og det er tid til en ny snacktid med tante. Og det er jo også efterårsferie, så vi skal rigtig hygge. Og i dag skal vi have lidt af det her. Så nogle Haribo berries. Vi skal have Hitches. Så nogle frugtkarameller. Dem har vi købt i Tyskland. Så skal vi have jelly beans. Og vi skal have noget chokolade. Vi skal have de to her, noget med kokos og noget med honning og nødder. Det bliver spændende at smage dem, for dem har aldrig smagt. Og så skal vi selvfølgelig også have chips, sour cream and onion, som er min favorit. Og sidst men ikke mindst, må vi huske sodavandet. Coca-Cola, siger jeg, og almindelig cola. God weekend til jer. Hej. Hej. Så blev det endelig fredag, og det er tid til gigasnacktid med tante. Bare vent. I dag skal vi så have, ikke kun denne, men der er meget. Der er også chips, og sodavanderne skal I heller ikke snydes for. Og det er simpelthen min yndlingssodavand, Coca-Cola Cherry. Men det er lidt snyd, for vi har nemlig været i Tyskland, så det hele er jo ikke til i dag. Men vi har købt rigeligt ind. Den her er også blandt mine favoritter. Og dem her, det er også en af mine favoritter. Men de kan ikke fås i Danmark. Bare rolig, der er til mange gange. Vi spiser ikke det hele i dag selvfølgelig. Ha' en god weekend! Hej. Så blev det endelig fredag, og det er snacktid med tante. Og i dag skal vi ikke have så meget, for vi er ikke hjemme.
største del af weekenden. Men lidt skal vi selvfølgelig have. Og i dag skal vi have stjernemix, mørk chokolade, lys chokolade, sour cream and onion chips, Capri Sun juice, og sidst men ikke mindst, sodavand, men der er kun købt én, fordi vi ikke er så meget hjemme. Kan I nu have en rigtig god weekend? Vi ses næste fredag til en ny snacktid med tante. Hej. Så bliver det endelig fredag igen, for det er tid til snacktid med tante. Og i dag skal vi så have festmix, en ordentlig bøtte, 1,5 kilo vingummi. Hvad siger I så? Og så tænker I, så skal hun ikke have mere. Det er mere end rigeligt det der. Men næ. Vi skal også have skumfiduser. Vi skal også have chokolade. Nogle popcorn. Nogle chokoladekiks. Og det, som jeg hele tiden har glemt de andre gange. Selvfølgelig skal vi også have sodavand. For ingen fredag uden sodavand. Så nu glemte jeg dem ikke denne gang. Kan I have en rigtig hyggelig weekend. Og så ses vi næste fredag til næste snacktid med tante. Hej hej. Hej. Og velkommen til snacktid med tante, for nu er det endelig blevet fredag igen. Og i dag skal vi så have stjernemix, kinderchokolade, og som sædvanlig lyst og mørk chokolade, frugtkarameller, chokoladekiks, sour cream and onion chips. Og i dag husker jeg det. Vi skal også have sodavand. Det har jeg glemt de sidste mange gange. Så her er der cola. Så er der appelsinvand. Så er der sportsvand. Og til sidst rød sodavand. Søren, ingen sodavatter. Uha! Jo, selvfølgelig skal vi have det. Vi skal have appelsinvand. Vi skal have cola. Vi skal have rød sodavand. Og vi skal have topform. Og så er der lige lidt tillæg til snacktid, fordi vi skal også have macaroons og mini donuts. Så det skal nok blive en hyggelig fredag. Og undskyld, jeg endnu engang glemte sodavandet. Hej. Så blev det fredag, og velkommen til snacktid med tante og lille frønse. Og i dag skal vi have vingummier. Hej, på klikmix. Hvad skal vi mere have? Vi skal have mørk og lys chokolade. Da-da! Og hvad skal vi mere have? Karamelstjerner. Sådan nogle karamelstænger. Og hvad skal vi mere have? Romkugler. Så skal vi have romkugler. Og sidst men ikke mindst, snackmix. Snackmix. Og hvad kan du bedst lide af det, vi skal have? Romkugler. Romkugler er favoritten i dag. Kan I have en god weekend? Hej. Og velkommen til ekstra ekstra snacktid med tante, for i går glemte vi nemlig sodavand, som der er blevet skrevet her. Så nu er det snacktid med sodavand. Først skal vi have cola. Så skal vi have rød sodavand. Så skal vi have noget topform. Og sidst men ikke mindst, appelsinvand. Og ja, alle fire, som jeg glemte i min ekstra snacktid i går. Så her er de. Kan I have en god lørdag. Hej. Hej. Så er det fredag, og velkommen til ekstra snacktid med tante. Jeg vil vise, hvordan vi deler slikket op, for vi spiser ikke det hele på én gang. Vent og se. Vi
deler nemlig slikket op i små skåle. Så her er vingummi eller lakridserne. Her har vi nødderne. Her har vi så vores forskellige frugtkarameller. Her er der lys og mørk chokolade. Man kan lige skimme den mørke chokolade der. Så har vi chokoladekiksene. De får lov til at blive i pakken, indtil vi åbner den. Og så er der en skål chips, og det er cirka halvdelen af, hvad der er en pose. Så, hvis vi rykker det hele sammen her, så er det her. Så vi har faktisk kun brugt halvdelen af det, vi har købt. Og så er der nemlig også til i morgen. Kan I have en rigtig god weekend, og hygge jer på den dejlige fredag aften.